Velkommen til Rigsarkivets årgang 0. På årgang 0 møder du 7 børn, som alle er født i år 1900. Det er 7 børn, som har levet i virkeligheden. Årgang 0 indeholder kilderne til deres historie. Det kan være kilder til, hvilken social baggrund de kom fra, og hvordan de klarede sig i skolen og bagefter. Du skal trække oplysningerne ud af kilderne og fortælle barnets historie. Du starter med at logge ind med Unilogin. Når du er logget ind, så vælger du et barn. Du finder en kort beskrivelse af barnet midt på siden, herunder det nøglespørgsmål, som du undervejs skal prøve at finde svaret på. Og i venstre margen en række centrale livsafsnit i barnets liv. Her kan du klikke og åbne et livsafsnit med de ægte kilder, som du skal udforske med udgangspunkt i nogle spørgsmål. Kilderne kan være alt fra karakterbøger, breve, politirapporter, billeder eller notater fra myndigheder, og de fleste findes både i originaludgaven for Rigsarkivet og i en læsevenlig udgave. Ved hjælp af kilderne finder du ud af mere og mere om de forskellige børns liv. I det blå link under kilden finder du en beskrivelse af kildetypen, f.eks. om generelle blade. De røde links fører til tekster med historiske temaer, som skal give dig mulighed for at forstå de ting, der sker i børnenes liv og det samfund og den tid, de lever i. Spørgsmål under udforsk er først og fremmest til dig, der går i gymnasiet. Du skriver dine svar ind i svarfeltet på siden. Ud for livsafsnit, hvor du har skrevet et svar, kommer et lille grønt tjektegn i venstre menuen. Du kan altid hente en PDF-version af dine svar ved at klikke på Se din besvarelse under sidste livsafsnit. Her kan du også vælge at dele med din lærer eller dele med din klasse. Bliver du ikke færdig, før du delte, kan du ophæve delingen og skrive de nye svar ind. Derefter kan du så dele den nye version af svarene. Du kan finde både din og dine klassekammeraters delte svar på Min side. Her finder du også opgaver, som din lærer har tildelt dig. Livsfortællingen skriver du ved at bruge dine egne besvarelser under livsafsnittene og de hjælpespørgsmål, som du finder under livsfortællingen. Denne fortælling om et virkelig barns liv og det samfund, det levede i fra år 1900 til ca. år 1925, bliver din udgave af, hvordan det virkelig var. God fornøjelse med årgang 0.